Integrationsrådsformanden er fortørnet over, at du melder ud, at det er palæstinenser, og det er somalier, der står bag det, og at de går efter danskere. Hvad siger du til den kritik? Hvor er så gangster? Ja, jeg synes jo, det er lidt trist. Hvorfor? Altså, jamen, fordi at, det er trist, at sandheden ikke må ses. Det er trist, at vi skal have et fællesskab, der består af tavshed omkring det, der i virkeligheden sker. Hvis det nu var, at der var en flok, eller en palæstinenser, eller nogle somalier, eller en hver anden gruppe, der var blevet overfaldet af en flok skinheads, danske racister, eller hvad det nu måtte være, så har der jo ikke været nogen tvivl om, at vi har skulle stå frem og tale om det. Jeg har igennem de mange år, jeg har været med i Voldsnose, oplevet, hvordan vi sammen har kritiseret lige bestemt danskernes meget eller nogle gange negative vinkel, og nogle gange racistiske indfaldsvinkel til danskerne. Hvad sker der lige nu? Der står 2 palæstinenser og råber, at jeg skal skride herfra. Skide danskere, råber de. Men er det her omvendt racisme, mener du? Altså, nu ved jeg ikke, hvad de mener med skide danskere, men der er vel et eller andet i det. Men kan du ikke forstå, hvis det skaber mere splid i samarbejde og peger dem ud på den måde? Og nu kaster de med sten. Ja, det samarbejde, de snakker om. Hvis det er samarbejde, så ved jeg ikke, hvad det er. Hvad mener du, der skal gøres? Jeg mener, at grupperne må til at tage sig af sine landsmænd og få forklaret, at et samarbejde bør være reelt, og at det bør være i respekt for hinanden. Hvad vil du sige til Integrationsrådet? Og de fortsætter med at kaste med sten. Ja, jeg tror, vi skal sige det.